Hej alle sammen, og velkommen til min video. Og velkommen tilbage til en af mine videoer. I dag vi spiller spillet Pixel Gun Free 3D. Det er det hedder. Ja. Jeg håber jeg skulle aldrig spille det der. Men nogle af mine gamle venner har sagt, jeg skal bare spille det her. Jamen hvorfor ikke? Vel, det her det bliver sjovt. Jeg har spurgt af mine venner, hvad det hedder. De sagde til mig, jeg downloadede det. Og jeg er lidt spildet ting på spillet. Spillet penge på spillet. Som I kan se, jeg har ikke tro på den her penge i det her spil, men det er det faktisk. Det er nogen svær. For mindre, for næsten. Det er altså mega. Det er det. Det kan jeg love dig for bare. Det siger jeg bare, okay? Det er bare mega svært. Så det gælder om, jeg skal bare... Der er nogle sammen. Gå bare rundt. For alle mønterne. Det er bare gælder om. Nu kommer bossmanden. Der er han. Og han blev lige et slag for det. Et slag ham. Facebook. Logger ind lige på Facebook på den. Sådan der. Bam. Så, I kan se, jeg er mega OP i det her spil nu. Så, hvis nu det er noget problemer med det, så det ved jeg ikke. Nu må lige skifte våben. Okay, jeg lige skifter våben, så kommer jeg lige tilbage. Det skal nok tage lidt lang tid. Okay, jeg er færdig. Som I kan se, jeg er så bare, det var bare de to. Det var bare en fejl. Jeg kunne også bare skifte nu i en anden. Oh my god, det var altså et tinget bag befundet. Hvorfor skal jeg tage? Ja, næste bane. Han tænker jo. Det var bare i zombie mand, han hed nu på en sådan. Han blev vred. Så dong. Så siger han help. I hope I have time to help. Okay, du har nok tid til at hjælpe ham. Jeg skal jo nok også. Hvor bossman? Det er en den kirke. Skal vi have en shotgun? Lad os gå med det her. What? Okay. Big. Og denne bombe har jeg. Min goal er at få nået til en anden bane. Jeg mener, en anden sted. Efter 2 runder måske kan vi gøre begge færdig. I'm late. I should go to the car. Now I can get to the car. What? Det fuck var det så? Jeg kan ikke læse det der.
Jeg er så ikke så god til engelsk. Jeg er ikke god til at skrive engelsk. Det er jeg ikke, men jeg er god til lidt at læse. Det er jeg. Jeg er god til at snakke engelsk. Det er altså meget god til. Det er jeg. Du er lidt ny. Jeg bliver lige skadet af en zombie mand. Og så lige... Restart. Quit. And så quit og gå ind i den her bane igen. Oh my god. Ja. Bare gå frem. Ikke så sejt. Vi klarer det. Yeah. Dad. What was that? Huh? Hospital. Maybe here I can find answers. What? Der står der answer. Altså, hvis nu der står der answers lige der, ikke? Så se det, fordi jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg stopper lige videoen her. Hvis jeg vil gerne vide, jeg skal lave mere videoer af det her, så bliver jeg lige glad for det. Og husk subscribe, hvis du er ny til min channel. Oh yeah.